Det her er en historie, som for en gang skulle ikke handle om Nick og Jay, men som handler om en pige, vi har mødt. Hun fortalte os sin historie. Hun var 10 år gammel, da hun skiftede skole igen. 3. gang på 2 år, det var rutinen for hende. Og hun vidste udmærket godt, hvad der ventede hende, da hun tog hjemmefra. Det samme show, det samme had, de samme kommentarer. Hun var klassens tykke pige, skolen var et helvede. Hun legede altid kun de samme lege, og havde altid kun sig selv med. Lidt efter lidt medvind, men valgte hurtigt at give op. Hun lærte at hade sig selv, sit ansigt og sin krop. Løg sig syg for skole, frygtede timerne, pirkede fra dem. Hun var bange, græd sig selv i søvn hver aften. Og hendes mor var ligeglad, når hun en sjælden gang var hjemme. Hun var den mindste af 4, man lagde sjældent mærke til hende. Stefan drak, og havde han mulighed for det, fik hun en lussing eller 2. Men kun når mor ikke så det, så du kunne finde hende på blokkens legeplads, sønder knus på en gyng. Og når du lyttede godt efter, kunne du høre hende synge. En privatfest, en fucked up en af slagsen. Forvirret, fortvivlet, kunne aldrig finde takten. Men hun følte sig ganske lykkelig, når hun var fuld. Hun endte som altid at drikke sig selv om kul. Bedøvet af booze, halvnøgen i en seng. Og en dreng ved siden af hende, fordi døren stod på klem. Hun var så træt, at hun ikke magtede at gøre modstand. Lukkede bare øjnene og tænkte på noget andet. Tænkte på sin drøm om at blive sanger i et band, om at være på forsiden af bladet og have masser af fans. Men efteråret kom, hun blev gravid, hun var ligeglad. Folk pegede fingre af hende og råbte af hende på gaden. Og ensomme mænd besøgte hende, flere og flere. Hun skulle have råd til sprutstoffer, babytøj og blæer. Men man tog barnet fra hende, og hun tænkte, at bare helvede begyndte. Og man kunne høre hende synge. Om lys og mørke, men mest om mørke. Og hun råber om hjælp, men ingen hører det. Hun står ude foran hovedbanegården. Det sner, hun er på vej hjem, og det er tidlig morgen. Hun sætter sin yndlingsplade på sin pladespiller, alene på sit værelse med en håndfuld sovepiller. Hun lukker øjnene, og hun er klar. Visker til englen, kom, tag mig væk herfra. Hun kigger sig i spejlet, og hun græder lidt. Forbander den kærlighed, som hun aldrig fik. Og nogen hamrer på døren, hun hører ingenting. Hun glæder sig bare til det sted, hun skal hen, og du kan høre en synge. Dalene fortæller, at hun har det bedre. I 12 timer har han ikke flyttet sig nogen steder. Han har ventet på at se hende åbne øjnene igen, efter han fandt hende kold og livløs i hendes seng. Hun husker ikke meget, og hun kan knap nok kende ham. Han smiler bare og kysser hende på panden en enkelt gang. Han har altid elsket hende, men gjorde aldrig noget ved det. Og hun har været for langt ude til at overhovedet kunne se det. Men da han tager hendes hånd og ærer hendes hår forsigtigt, er der noget, der siger hende, at det her kunne være rigtigt. Hun er her stadig, og hun er ikke længere bange. Hun lukker øjnene, glad for at nogen hørte hendes sang.